Min Gilvel-udfordring, den har taget form, og den har taget fart. Og i det her tilfælde har jeg lavet en projektmappe med al min planlægning over mine moduler. Denne, og inklusiv denne video, er blevet sendt til min kursusleder og min tutor. Mit navn er Mogens Drangsfeldt, og det er mit udgangspunkt til min udfordring. Jeg mener selv, at jeg har formået på nuværende tidspunkt at skabe et fornuftigt resultat. Jeg kan ligefrem mærke på mig selv, at jeg blev mere tilfreds med mig selv, og jeg blev fortalt gentagne gange af folk omkring mig, mine børn, at jeg er god nok, som jeg er. Den information har jeg manglet i mange år. Og som reaktion derpå kan jeg mærke, at selvtilliden bobler. Jeg føles den lidt mere med varme og med glæde og kærlighed, udover det, jeg troede, jeg indeholdte. Processen, den har været hård, den har været givende, og den har været udfordrende. Jeg har opsat et træningsprogram til mig selv, som tager udgangspunkt i, at lidt er også et skridt. Jeg er den opfattelse af, at man skal tage små skridt, før man kan tage de store. Og netop det træningsprogram har givet en afkast. Og jeg er sikker på, at det kan og vil give afkast resten af livet. Jeg er jo Gilvel resten af livet. Og der skal være plads til de større forandringer. Jeg er begyndt at gå reflekterende gåture. Lyt til afslappende musik, så jeg virkelig kan fordybe mig i mine refleksioner. Udover det er jeg begyndt at udforme Tai Chi. Og det har også skabt resultater for mig. Med fokus på vejrtrækning. Og så for mit vedkommende skubbe gammel energi væk. Modtage den nye energi til min chi, så jeg kan klare opgaver i hverdagen. Og vi er også begyndt at lege ved bordet. Såsom bogstavsleg, ordleg, rimeleg. Og det er ret underholdende. Og man får sig en snak herefter. Udover det, så er jeg blevet bedre til at tumle med mine børn. Ja, og de kalder det endda, far, nu skal du have bøllebank. Jeg er blevet god til at lege mere. Og det skaber også noget værdi. Det skaber en glæde, og det er givende. Og en helt fornyet oplevelse for mig især. Jeg må dog tilstå, at min engagement har været skiftende. Nogle dage har været bedre end andre. Men dog har jeg formået at skabe resultater.
Og jeg føler selv, at jeg har fundet min essens af Gilvel. Og for mig betyder det, at jeg er på rette vej. Heriblandt i min udfordring. Men hvad skal der så ske frem til november? Jeg har 2 moduler i vente. Den ene hedder Slip kontrollen, og den anden hedder Drop facaden. Slip kontrollen, den handler om at tillade fejl. Give plads til andres meninger, idéer, holdninger. Og så skal jeg kunne spørge om hjælp. Jeg skal lære at sige min mening, da jeg de senere år har været mere tilbageholdende og mere passiv, end jeg er på vej til at være. Det bliver en stor omvæltning i mit liv. Modulet Drop facaden handler om, at man skal glemme, hvad andre tænker om en selv. Der er en praktisk øvelse, der inkluderer spejløvelser. Jeg skal stå og kigge mig selv i spejlet og fortælle, hvad jeg føler. Udover det, så kommer der en øvelse, hvor jeg skal skrive det ud. Og den glæder jeg mig lidt til, da det er en evne, jeg før har haft, og jeg er helt ivrig efter at genfinde den. Det var så lidt om udsigten frem til november. Men hvad så med den videre proces efter november? Jeg har mine delmål, som handler om lidt at få mere overskud med et nyt mindset. Finde min balance i livet og give plads til andre og kunne sige fra. Jeg har også nogle forhåbninger, og de forhåbninger handler lidt om, at jeg har fundet mig selv. At jeg har fundet en stemme igen, og jeg har taget kontrollen over mit eget liv. Så håber jeg selvfølgelig også, at jeg har mere energi, end jeg har fået hidtil. Og så håber jeg, at jeg kan lære at lege i fantasiens verden. Og disse delemål og forhåbninger ser jeg som grundsten i at skabe bedre selvværd. Og netop dette er mit endelige mål med min udfordring. At opnå et bedre selvværd. Jeg har været hele følelsesregistret igennem i henhold til min udfordring. Det har været hårdt, godt, trist, men mest af alt opløftende. Og jeg har spurgt mine børn, om de kunne mærke nogen forandring, siden jeg startede på Gilvel. Og de fortæller, at jeg har fået mere energi, og jeg pjatter mere, end jeg gjorde før. Og det varmer et varmt hjerte. Udover det, så de påbegyndte vaner, såsom min reflekterende gåtur, min tai chi, der magter jeg holde fast i. Min udfordring, den har på sin vis allerede lykkedes. Jeg har fået bedre selvværd. Dog mangler jeg selvtillid, men den er jeg sikker på, at den kommer også. Men det er lidt vildt at tænke på. Jeg har fået bedre selvværd. Helt slut er det dog ikke endnu. For her til den sidste weekend i oktober har jeg en ceremoni, jeg gerne vil have udføre. Der er jeg inviteret vores kursusleder og vores tutors til at deltage sammen med min patrulje, spætterne. Min far, som døde i 1993, havde en kontrol over mig dengang, som jeg føler, jeg ikke er sluppet helt af med. Jeg føler stadigvæk, at han har en form for kontrol over mig. I den forbindelse vil jeg udføre en ceremoni for at slippe af med den følelse. Men hvad den ceremoni den er, den må man vente med at se, til vi ses igen. Så endnu en gang, tak for jeres tid. Vi ses til oktober.
En aller sidste ting. Så har mine børn noget, de gerne vil sige. Tak!